vi skal kigge på. Den er spændende og lidt fantastisk også med, at det er min første opgave efter faktisk mange år. Så det er spændende at se på, og der er mange ting, jeg har glemt selv, og mange ting, der har været påvirket, men det har jeg i hvert fald set og har forstået igen, så jeg synes, det er spændende at gøre det, så jeg får et del af hvad hedder den, det jeg har gjort, og så den er et opgør med trefase net, og så tilkoblet i to symmetrisk belastning A og B, så det er stjernekoblet, og så den første er stjernekoblet, og er stjernekoblet, og så tre like impedans, og så med 30 ohm, og så cosinus P er på 0 grader, eller 1, så det er 0 grader. Og så belastning B er trekoblet, og består af tre like impedans, og så 30 ohm, og så induktiv er på altså 0,8, så den har vinkel, så den skal vi huske, den har vinkel, og den har 0 grader. Og så det er koblet i den er koblet i netsystem på 3 fase med 400 volt og så 50 hertz. Og det her, det er vigtigt at vi kender den, det er den vigtigste, vi skal vide hvad det er. Ja, vi kommer til at snakke om lidt. Og så der står skitsere UI diagram for system, og jeg synes det skal være sidste, den her, men jeg ved ikke hvorfor står der den første, så jeg har bare lagt den på sidst, så jeg synes ikke jeg kan tegne et begge diagram, når jeg ikke ved ingenting om samlet strøm og det. Så jeg starter med at beregne den samlede strøm, beregne den samlede optagende strøm, så det her, det er strøm vi snakket om, den snakker om at den strøm vi skal regne ud. Så hvis du kigger min mus her, den er strøm vi skal regne ud for opgave B, og så opgave C siger at den samlede strøm, det vil sige den strøm vi skal når de to er lagt den sammen, når vi plusser de to begge to, så den strøm nummer C snakker om den samlede optagende, det er den her. Og så på B, så er det den strøm vi snakker om, den strøm, den og den, og så skal vi regne ud den når vi skal lægge den sammen, og det er alt, det skal lægges med vægter. Ja, og så den her vi skal snakke om lidt, og det er vores vægterdiagram i UI vægterdiagram, og så det er forhold mellem vægtlinjer, vores motorvægtlinjer, det her L1 og 0, så er det 0 grader, L2 og 0, så er det minus 120, og så L3 0, så er det plus 120, og så L1 og 2, L1 forhold mellem L1 og L2, det er 30 grader, og så minus 90, og det er den her minus 90, og så det er L3 L1 150, og så det er plus og minus retning, så det alt det ligger i den side, det er minus, og alt ligger den vej, det er plus. Sådan, ja, så går vi videre, og så det er den tegning jeg har logget for at se sådan få selv overblik over. Det giver mig lidt øjeblik. Så den øjeblik er at den eller den her vi snakkede om opgave, den første stjernekoblet, jeg har bare skrevet stjerne og trækken i stedet for og B, så stjerne og trækken, så det står stjerne og trækken, og så 30
og så 0 grader, så en cosinus bare n, så det er en byttel 0 grader, og så den næste er 30 og så 0,8 og 0,8 er 36,9, og den har jeg regnet ud. Så derfor jeg har skrevet 36,9, og så denne trækken. Og den er, så er vi i gang. Så skal vi først regne ud den med stjernekobling. Så vi ved de to ting. Så her kan vi regne først stjernekoble motorstrøm. Så vi skal regne strøm på den her, hvor mye det går her. Så når vi skal regne ud den, så IN og IF, vi kender at på stjerne, så er det IN og IF, det er den samme. Så IN lige med UF, så det vil sige, den er UF, den her. Vi må ikke se vi kan ikke, I-net, det kan vi ikke bruge, så hvis vi kan bruge I-net på den, og så regne ud, for eksempel hvis jeg har begyndt at regne I-net, altså 400 volt, så er det fejl. Det er den strøm, vi skal finde, så det er bare den, vi skal fokusere på. Så det er der, vi skal have, så UF divideret med Z impedans, det vil sige den her 30 vi har opgivet, så 0, og så det har ingen betydning, det er fordi at nu er det bare en vi snakket om, så det er bare strøm vi skal finde. Så det giver 7,7 ampere, og så 0 grader den første. Og så her skal vi begynde at lægge, og nu skal vi begynde at regne den og den ampere, som går for eksempel den ampere, og den ampere, det er Li1S, jeg har skrevet S står for stjerne, S står for stjerne, så T står for trækken her. Så den første er at I1S, det betyder I1 stjerne, den første L1 vi skal finde, og så den L1 mellem, altså vi skal finde, vi skal ændre fra lokal vinkel til global vinkel. Så her har vi L1, og så forhold mellem L1 og 0 er 0 grader, så det vil sige vinkel, global vinkel, det bliver L1 og plus 0 grader, og den her, den kommer fra den her, den skal jeg kanskje trække ned, jeg ved ikke om jeg kan tage den her med ned, men det er den her, for eksempel her kan du se L1 og 0, og det L1 og 0, og det er 0 grader der. Og så I2S, I2 stjerne, I2 0, det er minus 7, og så global vinkel vi skal ændre til, det bliver 7, altså den har 0 vinkel, så den 0 vinkel den kommer herfra. Hvis det har været andre vinkel, så den skal lægge den sammen, men nu har vi bare 0, så jeg bare skrevet 0 grader minus 7, den kommer herfra, og så forhold mellem L3 og 0, det er plus 7, og så har vi skrevet 7 grader her, plus 7 grader, og så plus den her, så er den færdig med den her stjernekobling med strøm. Og så skal vi gå på trækenkobling, og så trækenkobling den har opgivet 36,9 vinkel, og så vi skal huske at elmotor og de her ting, elmotor den har negativ, impedance er positiv, strøm er negativ,
og så tilsyn effekt er negativ. Så den her, den er også strøm, så vi skal sætte den minus. Så det bliver 36 her. 36 minus, den kommer til at se her. 36 minus, den der vi snakker om. Og så her regner vi først strøm. Her regner vi først strøm i trekant motor. Og IN er ikke lige med IF. Det vil sige, det er ikke, altså IF, og det vil sige IF lige med, og så den her, den har 400 volt. Så L1 og L2, og vægtlingen har den samme. Så 400 volt divideret med 13, det er 30, det giver 13,3 ampere. Og så når vi får den, så IN er lige, det er kvadratul forskel mellem der og der, den strøm og den strøm. Den strøm, hvis du kan se med en mus, den strøm og den strøm, så er det kvadratul forskel. Så vi ganger med kvadratul 3 med IF, så har vi 7,3 ampere, og så 36 minus 36 36,9 i vinkel. Og den minus, den kommer, vi skal altid have minus, når vi regner med strøm ampere. Så det var det. Der kommer den fra den minus, og den skal vi lægge den der. Og så her skal vi gøre det samme her. Vi ændrer fra lokal vinkel til global vinkel. L1, L2, L2, L3, L3, L og her vi ændrer lokal vinkel til global vinkel, og så på trækken L1 trækken, L2 trækken, L3 trækken, så L1 også mellem det er stillet motor, så tre faser, så L1 og 0 grader, L1 og 0, L2 og 0, det er minus 120, og så forhold mellem L3 og 0, det er plus 7. Og så når vi skal trække, eller når vi skal ja, det går fint. Og så når vi skal gøre det, så ampere er den 37, og så det skal vi lægge den minus her, fordi det er strøm, og så 36, det er alt er 36,9, og så den vinkel, den kommer herfra, plus 0 grader, og så minus 120, og så plus 120 herfra. Og så når vi, den vinkel, det er den strøm i der, den strøm her, de tre. Så nu skal vi lægge den sammen. Og så når vi skal regne ud B, så den samlede strøm, det vil sige den strøm vi skal have, og det vil sige den og den skal vi plusse sammen. Så med vektor, husk at det er med vektor, så L1 det er den her, og så L1S, L1 stjerner, og så plus L1 trækken, den har jeg plusset sammen, så den er fuldstændig copy-paste fra den strøm, den vi har regnet ud, eller den vi har skrevet på her den her, den skal vi, den står der, den er plus, den skal give minus her. Så
Nej. Ja. Så, så den strøm plus den strøm, som den her strøm her på L1, så den L1 plus L1, L2 plus L2, L3 plus L2, L3, vi må ikke blande det her sammen. Så L1, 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 og den her, den er stor fejl for fanden. L2, L2, L3, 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 og L2. Sådan. Så også forhold til vinkel, og hvis vi bare copy-paste alle sammen med vinkel, så får vi den første L1 9,5 ampere, og den passer også 9,5. Ja, 9,5 ampere, og det er også minus 7,8 i vinkel. Så den her strøm, det er den her strøm. Og så den L2 er den strøm, og så den har vinkel på 147,8 minus, og så den har jeg regnet, eller den jeg har logget vægtediagram, så kan vi se hvordan det ser ud, og hvordan jeg har tegnet. L3, så den har jeg plusset sammen, den og den, og så altså strøm er den samme for LS, for det er symmetrisk, og så plus den har det er symmetrisk derfor, så den har samme vinkel, det her vægtlingerne er den samme modstand, eller samme impedans med eller vinkel, så derfor det er 7,9, L2, L3, men vægtlingen, eller den vinkel er den ikke samme, det er L1 vinkel i hvert fald er ikke samme, så 92 vinkel 92 på L3, det er den her. Sådan, ja, og så kan vi se spændende der vægtediagram. Her, den der bliver regnet. Så den første, hvis vi skal kigge efter den, så det er L1 er den her. L1 med L1 er her, og L2 er her, og L3 er her. Så når vi skal logge et vægtediagram, så den her, den er 7,9, men den her, den første ampere, den ampere vi snakker om, i L1 stjerne, det er 7,7, og så 0 grader. Det vil sige L1, den ligger 0 grader her, og så 7,7 ampere, men jeg har sat 1,4 til strømforhold, så jeg har divideret med 4 alle i strøm, så det bliver lidt mindre et pil, ellers kommer det tegnes sindssygt langt her, 7 ampere eller cirka her, så den kan ikke være i papir, så derfor er divideret med 4 el strøm, så det bliver 1,9 cm, så her er 1,9 cm forhold mellem strøm og, så den L1, den ligger med 0 grader, derfor den ligger sammen med den L1, den L1 0 her, ligger 0 grader, se, den ligger her, og så L2, den skal vi plus den sammen, så L1 og L2 den starter herfra, vektoris, med vektor, men minus 36,9 grader, og det kan du se her, det er den nummer 2, altså L1, og så trekant, og så 37,3 ampere, og så minus 36,9, og så og den skal vi tegne, så den tegner vi med her,
og så minus 36,9, det er cirka 37. Herfra, hvis vi tegner den, så bliver den cirka der, og så 37 divideret med 4, det er 5,7 cm. Det er derfra, det er 5,7 cm. Og så den total vi har regnet ud, den total ampere på L1, det er 7,9,5 ampere, og så minus 7,8, lad os se den her, den er 7,8 ampere, og 7,8 i vinkel. Så hvis vi siger 7,8 i vinkel, så kan vi se her, og så herfra, der er det målt med målstok. Herfra der er det har jeg målt 7,3 cm, 7,3 cm gange med 3, nej, sorry, gange med 4, den er også gange med 4, det er fejlskrevet, kommer til skrevet fejl, den er 4, den er ikke 3, den er 4, så gange med 4, det giver 4 gange 7, 7 og 8, så 7 og 8, det er så, ja, den giver cirka 7 og 8 ampere, 7 og 8, 7 og 9 ampere, så det passer, og så vi kan altså se, at jeg har regnet 7,9,5, så den akkurat passer. Og så den vinkel, hvis vi måler herfra, den vinkel, den er altså cirka 8 grader, så den passer fint, perfekt. Den er L1, det er bare den her L1 vi snakkede om. Så den L2, vi skal kigge med den her 148 i vinkel. Den skal vi også plus den plus den, det vil sige den her, den der, den første, i stedet den har jeg tegnet herfra dertil, og det er med reference er 0 grader her, 0 grader her, og så herfra, så hvis vi måler sådan her, sådan der, hvis vi må se om vi kan tage et halv, nej, jeg kan forklare kanskje lidt bedre med den uten, nej, den her, uten, sådan her. Hvis vi tager for eksempel her, det bliver sådan her kanskje. Hvis vi tager den her målepin eller den protector, så vi tager den her sådan her i midten, og så hvis vi tager 0 grader her, så hvis vi kigger herfra, så er det 107 her, 107, så 107 er der, og så du kan se her, vores, ja, det er 107, den her, plus minus, det er minus, og så den har stor tegn, 107 har stor tegn, så det bliver minus, det er også tegn, og så det er 7, så igen den forhold mellem den 1,9 cm, så har tegnet 1,9 cm, og så 107, så den ligger sammen med, ja, den ligger sammen med den i streg, L1, L2 og 0, så den ligger her, og så herfra vi skal have strøm i trækken, strøm i den fra trækken, L2, den her, L2, så den ligger her, og så den er 37, og så den har plus, minus, det bliver plus, men stadigvæk minus tegn, men plus, den skal vi lægge den sammen, det bliver, jeg husker det fandme ikke, men det bliver cirka 157, akkurat.
Så den her, den skal vi flytte igen, og så lægge den sådan her cirka. Så den her, den bliver 0 grader. Og så herfra, altså 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og så det bliver, når det kommer her, det bliver 90 grader, og så herfra, så det bliver cirka, det bliver 100 og den her, det bliver 156,9 der, her står minus 157, så det er også se den her, den er, og så herfra, så tegner vi et strøm, herfra vektor L, så op til den, så det er 5,7, det er 7,3 ampere stadigvæk, så 5,7 herfra dertil, 5,7 ampere, og så når det er den plus den, så det er den vi snakker om, den her 7,9,5, og så minus 148, så den skal vi tilbage igen her på den, og så den samlet, den her, det er 147,8 grader, og så med 7,9 ampere, og den er målt herfra dertil, det er målt 7,3, cirka 7,3 centimeter herfra dertil, og det passer, og den her, den er fejl, som igen, det er gange med 4, så det skal den skal ganges med 4, 1, 2, 3, det har jeg skrevet fejl på den, så og den næste er den, hvis vi tager den der igen og lægger den sådan her 90 grader med den, og så hvis vi kigger igen 0 punkt her, og så på L3, hvis vi kigger på L3 er her i stjerne, og så det plus minus, det bliver, eller plus det bliver plus, og så 107 på den første i stjerne, så det er den der vi snakker om, så det er, den ligger sammen med den her, og så 1,9 cm herfra dertil, og så den næste, den kommer til at være 7,3 ampere, og så vinkel på plus minus, det bliver minus, og det bliver 83, når vi minus, så vi lægger 36,9 minus, altså plus 107, det bliver 38 har jeg regnet, så den skal flytte vi her igen, og så vi kigger her fra 0, og så den var 1, 2, 3, og så det bliver 38, og den er den i streg, og så den er 5,7, som snakker vi her, og så derfra, og så det var det, og så de to, den lagt den sammen, og herfra så skal vi plusse alle vægter, så de to plusse sammen, så det den her, der er lagt den sammen, og så den her, den er det den store vinkel her, og så den store vinkel, og så den her, den er 7,9 ampere, og så 92, den har vi der, 92, og 7,5, og så den her, den er så målt 7,32 cirka centimeter, og så ja, yes, det var det, og så sådan skal vi, den her, den skal være 100% cirkel, men det er ikke den jeg har regnet med, det er, mens jeg har brugt protector, det den, og så ja, det var det, så i totalt har jeg skrevet
og så 92 grader, og så det var det. Og så vi skal regne den samlede optagende effekt. Der er 2 måder at gøre det på. I et det er den bare effekt for den, så det er bare vi skal have en effekt, så det er den vi skal bare vælge en af dem her en af dem her den og så den strøm den effekt på en af den her en effekt på en hvor er den der. Så jeg har bare brugt L1 og L2, nej L1 på begge to. I stedet af L1 og trækker en L1, og så den plus den, så giver det den strøm, den totale strøm, og så den strøm gange med den formula som vi plejer at bruge. Den strøm, og så med den vinkel. Det er vigtigt at den vinkel er den samme på L1. Så ja, og så L1 vinkel vi skal bruge, og så L1 vinkel, og så strøm, den totale strøm som vi har beregnet her den totale strøm vi har beregnet på L1, så giver den så mye watt i den samlede watt. Sådan. Og så den total watt, altså igen vi kan skrive den, eller vi kan gøre i den her P1 plus P2, så det vil sige hvis vi tager hvis vi tager der, hvis vi tager den watt plus den watt, den kan vi også plus den sammen, og så lægge den sammen. Det sådan har jeg gjort det på den sidste, så det er ikke noget. Så den plus den, så L1 7,7 på L1, og så gange med den, og så den vinkel som er 0 grader, så er det ingenting. Og så L3 vi har beregnet 7,3, og så 7,3 ampere, og så 36 som er opgivet i opgiver. Så fik jeg 12.742 i watt, og så P1 P2 plus, så 18, se, det er næsten samme. Så sådan kan vi også gøre. Sådan kan vi også gøre. Så det er begge måder er rigtigt. Så opgaven færdig. Og den begge diagram, det var spændende at gøre. Og det tager mig rigtig lang tid at gøre. Men nu har jeg helt forståelse for den. Så vi ses i næste opgave. Kanskje i morgen. Så er vi færdige. Bum. Tak for det.